Yeah. Yeah.
So. Thank you.
Hvad for et sted? Altså på vejen hen. Nå ja, ja, men de er faktisk ikke så dumme, det kan de godt. Man siger også, hvis de nu løber. Jeg gik med den der lejlighed der, hvor bare sådan, ja, ja. Hvis man, hvad hedder det? Men det er rigtig fint, du lige... Jeg tror, det er sådan lidt tørt på den. Nå, så må hun bare komme her op i døren. Men det er rigtig fint, du lige kunne gå med. Det synes jeg virkelig, det var godt. Hun løber sådan nogle gange, fordi hun bare vil have hende af. Ja, men det var det. Men nåede det lige at gå lidt. Ja. Så har jeg bare startet med køkken fruppe, og så har jeg lagt den ene om en. Det var min mor, men hun kom der nok derude på dem. Og de kunne skille fra hinanden. Så jeg måtte sådan ved den ene, og så har den anden sådan en håndhæft.